Jeg hedder Christina Elund Antonsen, og jeg stiller op til DBU Jyllands bestyrelse. Vi står her i dag i FC Horsens, hvor jeg er formand og har været det de sidste 5 år. En klub med over 1000 medlemmer og over 200 frivillige, der til dagligt understøtter klubbens værdier i at skabe sammenhold, glæde og udvikling for det enkelte medlem, for det enkelte hold, men også på tværs af hold og på tværs af klub. Når jeg ser på FC Horsens, så har jeg sammen med engagerede frivillige arbejdet målrettet på at styrke klubbens fundament. Vi har arbejdet på den interne organisering, vi har arbejdet på at skabe gode sportslige, fysiske og sociale rammer, men samtidig har vi også etableret Bevægelsesparken, som er en park til alle i Horsens Kommune, uanset fysisk formåenhed, med henblik på, at vi tror, at vi er en del af noget større og ikke kun en fodboldklub. Foruden mit formandsarbejde i FC Horsens er jeg også medlem af Eliterådet i Horsens Kommune. Jeg sidder i DBU Etiske Udvalg og i DBU Jyllands frivillighedsgruppe. På vegne af frivillighedsgruppen er jeg også forperson for en kvindegruppe, som har udarbejdet en rapport med en konkret handlingsplan til at få flere kvinder ind i bestyrelser eller i frivilligt arbejde i DBU Jyllands fodboldklubber. Det arbejde det understøtter nemlig den holdning og den ambition og den udvikling, man ønsker i DBU og i DBU Jylland i forhold til at få kvinder og diversitet ind i udvalg og bestyrelser. Jeg mener selv, at jeg kan byde ind med mange kompetencer i DBU Jyllands bestyrelse på baggrund af mit frivillige arbejde, men også på baggrund af mit professionelle arbejde. Jeg er nemlig til daglig ledelse- og organisationskonsulent i sundhedsvæsenet. Jeg har en master i ledelse og organisationspsykologi og en Ph.D.-grad i, hvordan man bygger stærke fællesskaber og organisationer med fokus på tydelig målsætning, gode og veltilrettelagte processer, men også hvordan man understøtter det med kompetenceopbygning, så vi faktisk lykkes med de mål, vi sætter os. Det har lært mig at skabe stærkt samarbejde og finde fælles løsninger. Det er netop de kompetencer, jeg vil bringe ind i bestyrelsesarbejdet, så vi sikrer, at bestyrelsens beslutninger er forankret i både lokale behov via dialog og samspil med klubbernes ledelse, men også den samlede strategiske vision for DBU og DBU Jylland. Jeg tror på, at fodbold er for alle, uanset alder, køn og baggrund, og at vi sammen kan styrke både de små og de store klubber, frivilligheden og ikke mindst bredden og eliten. Hvis jeg bliver valgt til bestyrelsen, vil jeg arbejde for en stærkere fodboldorganisation, der styrker fodboldens fundament gennem ledelse og samarbejde, fremmer bred præsentation i alle dele af organisationen, men også fastholder frivilligheden, fordi det er en central drivkraft for klubber i fodbold. Jeg ønsker, at DBU Jylland bliver et sted, hvor vi sammen udvikler fodbolden i fællesskabet. Jeg håber, I vil stemme på mig på det kommende delegeret møde den 11. januar 2025. Tak.